Det vi vil tale om nu, om jeg vil lige sige 5-10 minutter noget om Tage Buch. Og derefter viser vi Tage tager ordet, eller 10 minutter med Tage, som Søren Ingemann har klippet sammen på det baggrund af det materiale, som Thorsten Dreyer og Hans Skaarup i sin side har lavet. Et kæmpe arbejde der, og så har Søren Ingemann fået klippet det sammen. Jeg laver en lille introduktion af, hvem var Tage Buch. Han gik jo bort her for en måneds tid siden cirka, og han blev 104 år gammel. Og han var faktisk helt frisk i pæren lige til det sidste. Tage Buch. Jeg havde et meget tæt venskab med ham de sidste 12 år af hans liv. Talte stort set med ham hver dag i 12 år, mere eller mindre. Og han var medstifter til fonden Det Tredje Testamente i Brøndby. Og han var en stor inspirator. Han har også været inspirator for Rolf og mange andre. Han har kendt åndsvidenskaben siden 1936, hvor han gik til sit første foredrag i Odense. Og han var i cirka 15 år personlig sekretær for Martinus. Han ordnede mange af Martinus' ting, og i en periode på 15 år kom Martinus i hans hjem, og Sysse og hans hjem, hans kones og Tages hjem, i op til 4 gange om ugen, 3-4, op til 5 gange om ugen i visse gange. Det ved Rolf en masse om. Han var med derude. Og det var et sted, hvor Martinus kunne lide at komme hos Tage, fordi hos Tage han ikke, Martinus ikke pumpede for alle mulige nye ting, han lige skulle fortælle. Han fik lov til at være i fred og ro. Han kunne simpelthen lide at være der. Og jeg havde den glæde at være tæt på Tage, og vi havde et meget inspirerende, selvom han var 92, da jeg lærte ham at kende. Jeg hørte fra en af hans bekendte, Vera Kavling, at han først fik sit gudsforhold på plads, da han var 92. Og der besluttede han, at nu ville han ikke være vred på nogen mere. Og jeg har jo kun kendt Tage i den gode periode, efter han var 92. Så jeg ved jo ikke, hvad de andre de snakker om, når de siger, at han havde et godt temperament. Altså, men han kunne jo i hvert fald træde karakter Tage på mange måder. Og han var klar i spyttet, når han mente noget. Men han var også meget, han tænkte sig godt om, før han sagde noget. Og han skrev breve helt op til i sin høje alder. Jeg har haft rigtig mange sjove oplevelser sammen med Tage, vil jeg sige. Rigtig mange. Jeg var engang på sygehuset med ham, fordi han skulle have en undersøgelse. Ude af sådan en læge ude i Holbæk, tror jeg det var. Og så siger lægen, de fejler jo ikke noget til, eller de fejler jo ikke noget. Og hvordan kan de være så sund, når de er så gamle? Det skal de jo bare ud og fejre nu med en stor bøffer og et glas snaps. Så sagde jeg, nej, det skulle han ikke. Det var han holdt op med for 77 år siden. Jeg vil nu også sige, at Tage så betydeligt sundere ud end lægen, der kun var 67. Men der var rigtig mange sjove ting ved Tage. Han havde en rigtig god humor. Og han var i virkeligheden en rigtig vismand, om man i ordets gamle betydning. Og han havde det også med, jeg sagde engang, vi var meget åbenhjertige over for hinanden, og vi sagde ting virkelig til hinanden, som de var. Jeg sagde til, at du har det med at springe op som en løve og falde ned som en lam. Altså han kunne godt fortryde, hvis han var trådt hårdt i karakter med de ting. Men jeg sagde, at du skal jo ikke være så ked af det. Fordi du siger jo egentlig bare, hvad du mener, og hvis det er sandt, så er det bare lige med at skrue lidt ned for volumen. Ikke? Måske. Han havde engang sagt til Martinus, at Martinus, du siger jo aldrig noget slemt om andre mennesker. Og så svarede Martinus Tage, nej, det gør jeg ikke. Sandheden er slem nok i sig selv. Altså, det kan ramme hårdt nok, at man får sandheden at vide, hvis man ellers er modtagelig for sandheden. Ikke? Men Tage, som... jeg kan sige, at han var jo for fondene. Der findes jo to fonde. Fonden Det Tredje Testamente, som jeg lige nævnte, og så en fond i Göteborg, som Rolf, der stod her og talte før, som var Martinus' sidste personlige elev. Ikke hans sidste elev, men hans sidste personlige elev. Han har stiftet, det hedder Stiftelsen Tredje Testamentet i Sverige. Og de to fonde har et rigtig godt samarbejde, har altid haft et godt samarbejde om informationsarbejdet, oplysnings- og informationsarbejdet om Det Tredje Testamente, og vores mål er globalt, for det ikke skal være løgn. Det står faktisk i vores vedtægter. Og derfor tænker vi globalt, og det vil jeg tale lidt senere om i tredje akt i dag,
om det perspektiv, men det kommer jeg ikke ind på nu. Nu vil jeg tale om Tage. Tage var jo på alle måder en inspirerende, jeg vil opfatte ham som en mentor. Og han var jo også en person, som virkelig, han forstod om noget, det med at tilgive sine fjender. Det er jo det, med åndsvidenskaben handler meget om, at vi skal tilgive dem, vi ikke kan lide. Det er der, vores største arbejdsopgave den ligger. Og han gjorde jo i sine senere år, der talte han jo med rigtig mange af dem, han var uenige med. Han tog simpelthen samtaler med dem på telefonen, eller han inviterede dem, og så fik han en god sludder med dem. Der var en ældre person, der sagde til mig ved hans begravelse. Ja, sidste gang han ringede til mig, så sagde han, og jeg ved, det var en af dem, han havde lidt med, så siger vedkommende til mig, jeg ved, til den sidste samtale, jeg havde med ham, der sagde han noget rigtig sødt til mig. Altså, han vidste godt, han ville ikke gå i graven, uden at han havde rent bord. Det var jo han faktisk rigtig meget på sinde. Så dem, han også var rygende uenig med, dem havde han forlidet sig med. Og han sagde jo, at det er jo, jeg har jo ikke noget problem nu. Nu har jeg jo skidt slip på det der. Men jeg, om de andre har det, det er jo deres sag. Men jeg har vist min gode side. Ikke? Og Tage var meget inspirerende om alt det her. Vi lavede de her informationsbrosyrer for i 2004, 2005 og 2006, og Rolf Ebbing har forfattet stort set det meste af det. Fabelagtigt godt materiale. Og Tage var tit med på sidelinjen og gav råd og dåd om, hvad kunne man gøre med det ene og det andet. Han var meget bevidst om de ting. Og han mente jo, at der skulle gøres noget for at oplyse ude i verden om det tredje testamente. Og han henviste til, at Tage havde siddet i deres stue, og ligesom, da han var rigtig gammel, og løftede armen, og han ville så gerne gøre noget mere for at få det her ud i verden. Men han havde ingen kræfter til det. Og det, hele det her opgaven med det tredje testamente, det var Tage jo også helt bevidst om, er en fælles opgave. Det er jo ikke noget, at vi i Brøndby eller dem i Göteborg, eller, det er en fælles opgave for alle dem, der har lyst til det, at de hjælper hinanden med det. Med alle de evner og talenter, de alle sammen selv har. Men Tage var en rigtig speciel person, og han var, I kan jo nu få et indtryk på den her film, der Søren Ingemann prøver at vise på 10 minutter, og så prøver at dømme selv. Der ligger en masse mere på YouTube, man kan se med Tage, der holder foredrag op i et sommerhus i Klint i flere timer over flere gange. Han fik sagt et par borgerlige ord en gang imellem. Jeg skal vi gå videre til Tage. Jeg har egentlig ikke været søgende, men jeg er opvokset i et præstehjem, og Gud var aldrig så blevet helt væk fra mig, men han var ligesom trådt meget i baggrunden. Jeg havde jo på et tidligt tidspunkt taget afstand fra min fars holdning, og da han blev konfirmeret, kan jeg huske, at jeg stod rødmed på kirkegulvet der i den fine gamle Sankt Knuds Kirke, fordi min far var præsten, der tilspurgte mig, om jeg troede på Gud og sønnen og den hellige ånd og det hele. Og det sagde jeg ja til, men jeg troede ikke på det. Og da jeg var meget indskærpet, at det der med lyve, det var ikke nogen god idé, så stod jeg rødmed der. Så du havde mest lyst til at sige nej, det tror du ikke? Du havde mest lyst til at sige nej? Ja, det havde jeg egentlig, fordi det, men det havde jo ikke virket så godt i kirken der. Og vi kom jo Martinus meget nær, fordi der var jo ikke ret mange mennesker, der kendte Martinus på det tidspunkt. Bogen var jo udkommet på første gang i 32, sådan der. Og Cosmos i 33, og jeg kom altså ind i 36, så der var ikke ret mange mennesker, der var nogle få, der var nogle kredse rundt omkring på, der har vel været en snes mennesker eller sådan noget i de forskellige provinsbyer rundt omkring, så det var ikke ret meget. Og derfor lærte man jo hurtigt hinanden at kende, og lærte altså også både Martinus og Gerner at kende dem. Det var egentlig Gerner, jeg havde snakket med, jeg havde gået en lang tur med Gerner. For ja, jeg var en ung mand med mange problemer, for præstesønner, de har en masse problemer, fordi de bliver yderst forvirret i tilværelsen, fordi de får en dårligste mulige start næsten, kan man sige. Ja, det kommer alle an på, hvordan faren er, men det synes jeg i hvert fald, jeg fik. Og var yderst forvirret, og fik prøvet at snakke med Gerner om, at jeg ikke kunne finde ud af noget. Og, men da jeg skulle gå der, havde været, så fulgte Martinus mig ud, og han gav mig et stort knus. Og det var jo noget højst usædvanligt, for,
for vi var ikke engang på knus i familien. Så det var højst usædvanligt, at Martin gav mig et knus. Så på den måde lærte jeg ham, hans virkelig store kærlighed. Han ønskede virkelig at knuse så mange mennesker som muligt, ikke sandt? Og virkelig være sammen med dem, føle sig et med dem. Det gjorde han jo også, at han henvendte sig også til Gud, før han skulle holde foredrag, at han måtte sige de rigtige ting, så han ikke blev misforstået, når han skulle tale med mennesker. Det var hele tiden, det var jo en bøn til Gud der alt sammen. Han levede fuldstændig i kontakt med Gud hele tiden, og handlede efter de impulser, han fik. Det synes jeg er noget meget interessant, og som også er blevet meget tydeligt for mig her på mine gamle dage, det er det her med, hvor vigtigt det er med bønnen. Martinus sagde jo, alt hvad jeg har skrevet, er skrevet i bøn til Gud. Han arbejdede fra klokken 4 om morgenen og så til ved middagstid. Og det gjorde han, fordi han siger, at luften er ren om morgenen. Senere hen på dagen, der er den grumset af alle menneskers irriterede opførsel og alt det stress, der er og sådan. Så han arbejdede der tidligt om morgenen, og så slappede han af om eftermiddagen, eller også arbejdede han med sit fotografi, eller cyklede ture. Og han gik jo meget i biografen, og mest i biografen, ikke så meget i teater. Han slappede af på den måde, så han havde den der opdeling mellem arbejde og hvile. Og der var jo nogle mennesker, der ikke er, og det er muligt, at du har hørt den historie, men i hvert fald, så var der nogle mennesker, der syntes, at han slappede lidt rigeligt af, han gik ture, og han gik biografen, og gik ud og drak kaffe på restauranter og sådan, med venner og snakkede med dem. Så sagde de, hvis vi havde dine evner, så ville vi arbejde nat og dag. Men dertil sagde Martinus, jamen så er det nok derfor, I ikke har dem. Men det var folkedivere, og han lærte utrolig meget om det, og det havde han selvfølgelig også benyttet i sin litteratur. Det var, han havde skrevet for eksempel om hele seksuallivet og alt det der, ikke sant? Han mødte jo luder og alfonser og det alt sammen, ikke sant? Og så det. Og der var også nogen, der henvendte sig til ham af pigerne der. Men han fortæller en historie om, hvordan ude på Gamle Kongevej, at der var en pige, der skråede over til imod ham og alt det her. Men så er der en anden en, der siger, nej, han vil ikke noget. hun kendte Martinus, fordi Martinus gik sine ture der i byen. Hvad har kendskabet til Martinus' værk betydet i dit liv? På mit liv? Ja. Ja, det har betydet det hele, sådan set. For det var, som jeg sagde i begyndelsen der, at jeg havde et ønske om at høre, hvad Jesus sagde direkte. Og nu har jeg hørt det ikke alene var på at forklare alle disse Jesus-sætninger, altså disse store kernesætninger, der står i Bibelen, dem har jeg fået forklaret, og jeg har fået meget mere, end min hjerne kan rumme. Og derfor så, men jeg har fået så meget, at der er blevet en linje i ens liv, fordi man kan se, hvad vej udviklingen går. Og man ved hele, så det betyder i virkeligheden det hele, det her, at man ved, hvad der er fortid, og hvad der er fremtid, og hvad der er ret at gøre, og hvad der er forkert at gøre. Og så altså, det er en kolossal vejledning. Det er et kompas, som kan fuldstændig rette, som man kan rette sig ind efter. Så altså, uden Martinus, der ville man være yderst primitiv, synes jeg. Det er det, hvis man tager
Martinus væk fra Per Brugs Jensen og tager Martinus væk fra Rolf Elving og tager det væk fra Tage Buchanan, så er der ikke meget tilbage. Det er der ikke. Så jo, det betyder det hele. Det gør det altså. Det fylder ens liv. Og det kan godt være, at jeg forekommer nogle mennesker at være temmelig fanatisk, men jeg mener, når man er kommet til at møde en person som Martinus, som og kunne jeg ikke andet end altså gå i hælene på ham og altså være optaget af det, og hvor man kunne så godt man altså hjælpe der, hvor man så godt man kunne. Så det er blind mit liv, det er det. Alt det andet der, det var kun for at få mad i munden, altså man, det jeg ellers har foretaget mig. Du har jo på en eller anden måde, han har jo haft en utrolig tiltro til dig. Altså jo. En utrolig tryghed ved jeres venskab. Det ved jeg også, du har fortalt om før, hvor han har udtalt, hvor meget det betød. For du har jo været hans trofaste, hvad skal man sige, væbner og ledsager faktisk hele livet igennem. Jo, jeg tror nok, det skyldes, at jeg fra begyndelsen blev klar over, at her står jeg over på en Jesus-skikkelse. Det er ikke bare en almindelig forfatter, eller en dygtig forfatter, eller en særlig forfatter, men det er i virkeligheden en hellig mand. Og det er det, man skal forstå. Og der har jeg været heldig ligesom at fatte det med det samme, at her står jeg over på noget ganske særligt. Og det giver så en særlig ærbødighed over for personen Martinus. Jeg har aldrig været bondkammerat med ham sådan, ja, men vi har talt helt åbent sådan. Men jeg har altid vidst, ja, at han var mesteren, og jeg var lærlingen. I øvrigt, så kaldte han mig en martertype. Ja, en gang så sagde Rolf Elving og Martinus og jeg og drak kaffe. Jeg havde lavet kaffe eller te, hvad det nu var. Ikke sandt? Og så havde jeg serveret det derinde i hans stue. Og så vi sad og snakket, og når vi havde taget færdigt med at drikke te, så tog jeg der gik ud og vaskede op. Og mens jeg stod derude, så tænkte jeg, du er en Martha. Og da jeg kom ind, så sagde Martinus, du er en Martha-type. Men jeg føler det slet ikke, som jeg har været udelukkende en martertype. Jeg synes, jeg har fået lov til at sidde med mesterens fødder, ligesom Marie gjorde. Så jeg har fået alt, hvad jeg kunne suge til mig. Ja, det er kun min egen begrænsning, der har gjort, at jeg ikke kunne komme længere. Men altså, jeg er en martertype. Og jeg har også taget pært i mange praktiske ting. Jo, det er rigtigt nok.